og lægge det op over halsen på ham. Det var godt. Stakkels Isak. Ja. Sådan. Det er okay, du skal til at ud nu. Ja, det er okay, du skal til at ud nu. Bare rolig. Det er okay. Ja, det er okay. Jo. Sådan, Butte. Så går vi herop igen. Og de damer synes, du er meget hyggelig. Ja. Hvordan reagerer han på dig? Ja. Du skal tænke først, og så give lyd bagefter, fordi han reagerer helt vildt. Kunne du se forskellen? Nemlig. Var det godt? Det var slet ikke så farligt, det her, som du troede, det var. Vel? Vi gør der ikke noget. Nej, du skal bare ud og slappe af på en fold uden i sand. Nej, du går lige en tur hele vejen rundt. Og når du kommer ned til skoven og vender rundt, så gå langs den anden vej op langs hegnet. Han ser ret sød ud, ham Isak, hva'? Synes I også, han er ret læks? Det er lidt spændende. I øvrigt så er der nogle steder, hvor jorden ser sådan her ud. Og nogle steder, hvor den er sådan derovre. Så det bliver vel bedre. Vores jordfold. Eller fold. Og så er der nogle steder, hvor det er klippet ret meget ned. Nå, tøse, hvordan skal du til ham? Ja, det er lidt ujævnt. Ja. Den trailer, den skal bare dø. Den trailer, den må godt gå igen. Det skal den også nok gøre, men det er helt okay.
sådan en vandspand, den kan jo også være meget farlig. Jo. Har han set det vand? I er nu også ret pæne, I to fjollepøjne, I duler, ikke også? Jeg er så nysselig og med en ny kæreste. Nøj, hvor hyggeligt. Nu må du gerne give ham fri, så han kan rende ud og lave, hvad han... Ja. Så sætter vi dækken på, ja. Nej, med grim. Så slipper vi ham et dækken om lidt. Ja, Sådan. Så skal det undersøges. Ja. Hvad siger du så til det, ven? Altså ham her, han kan jo rent faktisk løfte sine ben efter den lange køretur. Nå, ja, okay, privacy, vi tager lige en pause. Og så kommer familien igen, kan jeg se. Ja, Du er færdig. Jeg beklager. Jeg havde lige glemt, at han ikke var færdig. Eller måske ikke var. Okay, så kan du godt lægge halen igen. Du er ikke rabarberpony, selvom du ligner det i hovedet. Om der skal lige lufttørres, og så skal der kløs. Så det har jeg ikke kun de trailere. Hvad så de damer? Er det sjovt, så? Er det dybt? Altså... Og Beate, Asta, hun graver huller som svane. Ja, og Beate, hun gør også. Det går godt. Hey, den der bil kender jeg. Den er ret hyggelig. Den går lige op og kigger på. Og ham derude, han øver sig på at trække vejret, men nu skal han lige trave lidt for at se, om man kan det på den nye folk. Og det er nemt at trave. Lyder med højkraft. Men hovedet sådan pænt ned, og sådan, og det meste af tiden, det er da egentlig okay. Han skal nok give sig selv muskler. Han skal lige finde ud af, om han, hvor han kan være, og hvor han ikke kan være. Det er han glad. Så han undersøger det lige og kigger lidt ud på den nye udsigt. Men der er helt fredeligt og roligt herinde, du. Ja. Og noget af mit græs kunne godt lide det her. Lange noget. Det var godt med lidt gødning. Der er bedre med endnu mere. Hej Hubert, hej Morten. Hej Pipper.